Vi står her på Næsbyholm Slot i den fantastiske festsal, hvor der bliver holdt rigtig mange bryllupper og store selskaber. Jeg skal lave en lækker pastaret med blåmuslinger i dag. Og hvad skal du lave, Ulrikke? Jamen, jeg skal jo bruge dine blåmuslinger, hvis jeg kunne få nogle rester. Fordi de er så smukke i farven, så vi skal lave evighedsblomster ud af blåmuslingerne. Og så skal vi lave papirsblomster ud af kaffefilter.